Så er du blevet den heldige vinder af en Ford Escort stationcar. Den er fed, ikke? Den er rød, så det er næsten som at have en Ferrari. Så er vi røget ned på et lille smutbar, som det er, at jeg kender. Det er en rigtig terrængående i sådan en Ford Escort stationcar. Kan du høre, hvordan den river? Den tager sgu fat i hele lortet, du. Den bliver du glad for. Tillykke med bilen! Ja, så kan man fristes til at sige congratulations. You just become owner of a Chevrolet American car. For der lige der blev lavet et par hæsblæsende 70'er pornofilm i den slade her. Prøv lige at se, hvor vi glider, du. En rigtig flyder har du vundet, du. Hva? Chevrolet Caprice. Hvad er det? Ja, der er lidt vand i lygten, du, og der er en guldfisk med til. Prøv at se her, en fræk røven her. Så kan man lige løbe til at stikke 14 ind der. Ja. Jamen, tillykke. Tillykke med Toyota Celica Supraen der. Hold kæft, en dejlig 80'er sportsvogn, men den bliver du kraftigt rømme glad for. Når du kommer kørende ned ad gågaden i den her, så er jeg sikker på, at du får noget fint skåret franskbrød. Prøv at se, hvor godt den står. Prøv lige at filme derovre. Hva? Så skal vi kigge på Supra. Og så her det lille svin. Vi ser fra den bule op der. Det bliver du sgu glad for. Sådan der, så er vi klar til at køre. Tillykke med den nye bil, den bliver jeg sgu glad for. Den skal vugges i gang. Og de 100 cc, hvad siger du så? Der skal benzinen i. Og den ser jo pænt nok ud. Det er bare, den kører helvedes til. Ja, så er det her benzin skal i. Jeg tror sgu, jeg ikke har fået første gear med, da jeg købte den. Heller ikke anden gearet. Så tror jeg sgu, jeg er der. Fy for satan en gang lort, du har vundet, mand. Jeg håber kraftigt, at der hører falkeabonnement med. Tillykke med det, så! Tillykke, det blev en Opel Corsa. Den er fed, ikke? Og det er model swing. Prøv lige at se, hvor røven har, hva'? Nå, for satan, der er lidt rust. Har du set det? Det skal jeg sgu ikke tænke på. Jeg prøver på en pæn måde at beskrive, hvordan den her bil stinker ind i. Det lugter nemlig lidt af mormor. Gammel sminke og prutter og sviskesuppe, men fy for helvede. Jamen, så er der ikke andet på at sige tillykke med den. Det er din. Nu er simpelthen blevet den heldige vinder af en dejlig Astrovan. Det eneste, der mangler, det er en CD-afspiller med noget country, og så Dolly Parton ved siden af helt nøgen. Og det vil sgu ikke gå af. Nå, det skal du ikke tænke på. Det bliver du glad for. Chevrolet, dog. Amerikansk kvalitet. Ja, nu tænker du, det går i stykker, men det skal være sådan, du. Fanden i helvede, det er for noget pis. Så vil Bobby godt sige tillykke med den nye Astrovan. Endelig en til, der kører amerikansk. Det kan vi godt lide. Så nu kører det røven. Jeg går lige på lokum. Hvad siger du så, hva'? Det er Bobbys første bil. Det er jo en klassiker for helvede. Der er sgu en bitch. Kan du komme væk? Prøv lige at se her et dejligt skintag, hva'? Så bliver jeg sgu ikke lavet mere. Ja, det er noget af lyn, sådan en Opel her, hva'? Opel Rekord. Kan du forestille dig, at min hvide røv kører op og ned her? Jeg har sgu lavet mange rekorder i den her. Nå, men tillykke med det. Du får lige nøglerne. Værsgo. Kan du tage dem sådan der? Det er jo fint. Ja, så har jeg sgu vundet en tysker. Sutter nummer 8. En dejlig nazibør, den stinker af helvede til. Det er en gammel større, der har haft den. Prøv at se, han har siddet og pruttet. Kan du se det? Det er godt med sådan en tysker, det er. Der er plads i bagagerummet til svigermor. Hold da kæft. Ja. En lille frækkert. Hold kæft, mand. Det er lovligt for. Det er bedre end dårlig sex, mand. Hold kæft, hvor den spiller sådan en tysker, hva'? Det bliver du glad for. Det her, du får lige nøglerne. Ja. Tillykke med det, du. Du har simpelthen vundet en Citroën XM. En lille fræk direktørfru, der har kørt rundt i den her spillet lækker. Du kan også se noget af hendes hår lækker hernede. Nogle flot grå hår, har hun haft. Så for satan. Så har vi Houston, vi har et problem. Yes, sådan der, så kører den. Prøv nu at se her. Så har de sådan en lille snetarn der. Så bliver det som at køre om sommeren, du. Det er kraftedeme smart, du. Hvor fanden er først gear? Nogen, der har solgt det. Tillykke med den. Det er den bil, du har vundet.
Den er fed, ikke? Det er en René Clio. Hold da kæft, hvor den kører godt her. Ja, hvor er du? Nå, for fanden. Sådan er det med de franskmænd, der er helt lort på hovedet. Prøv lige at se nogle fælge. Nå, pusten til, du skal have den. Prøv at se der. Ja, så er der ikke andet for end at sige tillykke med det. Ja, tillykke. Så vil du den heldige vinderen for et skort. Prøv lige at se en rigtig kusvogn af et soltag. Helt i væskbladet, og så sætte den på. Frække hellerlygter, hva'? Hvad siger du så? Det er rigtig sportsmåtter. Hov, for helvede, der ligger en skrue, jeg mangler. Der var den. Du skal næsten lige se, hvor den kører. Det er et godt anlæg. Hold da kæft, det kører rundt nu. Så kommer den raketten. Tillykke med den, jeg er sgu glad for. Tillykke, så er der sgu vundet en Porsche. Siger det bare, så kommer den kørende. Og der er stereoanlæg i. Oven i antennen, tager vi lige ned igen. Her kan du lægge, du, og fløjte efter damerne. Min pudelhund Kokke har siddet heromme, du. Hvor vi har været i Tyskland på ferie for at se, der er lidt hundehår. Her har jeg sgu kørt med mange kartoner smøg over grænsen dengang. Det var ulovligt. Prøv at se. En god cigar, noget jazzmusik, du, og så en ordentlig blålyd her. Tillykke med bilen! Ja, du er så blevet den heldige vinder af en Opel Astra 1,6 i. Og så ham, der har haft den før, han har haft lidt problemer med afføring. Du kan se forsædet helt brun. Helt almindelig kedelig bil. Der er lidt her, du kunne se. Hvad fanden er det? Det er sgu nok lærlingen, der har lavet en jokes med mig. Så vil jeg lige træde lidt tilbage. Og nu går det hurtigt. Opel Astra 1,6 i. Det er sgu da noget, du kan lide. Jamen, tillykke. Så bliver du den heldige vinder af en rigtig dejlig firehjulstrækker. En Toyota Land Cruiser Turbo. Prøv lige at se nogle crosserhjul, der sidder på. Hvis man har en 3-4 schæferhunde, kan de godt lægge heromme. Hvad fanden er det? Syfrø. Den lægger jo lige væk, det kan jeg sgu ikke klare at se på. Den får du med. Sådan der. Jeg synes sgu da ellers, jeg har lavet det. Nu tror jeg, at gik noget af stykker. Kan man ikke lige slukke kameraet? Sådan der. Så er det lavet. Tillykke med. Tillykke. Ja, så er du den heldige vinder af sådan en fræk besøg her. Jeg lover dig for, når du først kommer og kører ned igennem gågaden i den her, du. Så vælter pigerne ind over bilen. De vil jo med, ved de. Prøv at se et anlæg der i. Au, for helvede. Kan du lige slukke kameraet? Det klassiske franske mærke her. Hvad fanden? Sådan der. Har dufter allerede kvinden. Så er det bare, hvad så piger? Skal I med en tur, eller skal I hjem og have en lur, efter vi har lavet en dyr? Ja, tillykke med det. Rigtig fræk vogn, hva'? Tillykke. Så bliver du den heldige vinder af en BMW. Den ligner sådan en hej, når man ser den foran. Kan du se det? Så kommer den sådan der. Hvis man ikke ved, har man ikke ondt af. Der er også reservedele med, hvis du skulle gå galt i byen. Det er et rigtig dejligt logo, der er lige sendt her. Så er der anlæg i. Så er der sådan et klimaanlæg, hvis det var noget. Lige til en polsk pornofilm. Ja, ikke fordi jeg har set nogen af dem. Ja, så skal det gøres. BMW 528, tillykke med den. Jamen, så vil jeg godt sige tillykke. Du har sgu nok vundet den eneste rigtige bil og alt det lort, man kan vinde. Dejligt rum i et bagagerum. Skal vi lige kigge på interiørs? Ja, man får sgu næsten lyst til at småfise af begejstring, når man kigger på den. Og så putte. Bremsen er ikke så god. Men tillykke med det. Ja, så tillykke. Du har simpelthen vundet sådan en frækker her. Der er så rullegardiner i, så du kan lave noget frækt derinde, hvis du har lyst til det. Prøv at se, den er lidt løs der. Du ved, hvordan det er med de bedemænd, når de er fulde. Den kan sgu godt holde. Automatgear og blaupunkt.
Og det virker ikke. Kan du ikke bare klæde det fra? Og det har taget biblen ud. Åh, for helvede! Nå, så skider jeg med det. Tillykke med det. Sådan der. Jamen, tillykke. Så bliver du den heldige vinder af Charlotte Classic. Det er en rigtig racistlaget, eller cocktailpølseholder. Prøv lige at komme her og kigge. For fanden, du kan ikke ryge og æde samtidig. Du må hellere vente. Jeg kan ikke huske, hvem det var, jeg købte den af. Men det lugter sgu godt nok lidt af armgas. Flydende loft. Siger det. Så er der ikke andet for, vi må se, hvad den kan. Charlotte Classic, Malibu, sådan skal det gøres. Tillykke med lortet. Ja, tillykke. Så bliver du en heldig vinder af en dejlig transporter. Jeg skal nok lige selv tage med en hobbykniv lige at skære noget slidbane på. Den har jeg skulle kørt mange murbrokker i det, eller vi lavede om. Du skal nok lige købe dig en pusklud og lidt creme. Jeg ved sgu ikke, hvad den har været brugt til. Men det ser da ud som om i hvert fald, at der er foregået en del herinde. Jeg føler næsten ikke andet for den. Vi må se, hvad den kan. Tillykke med din nye bil. Den bliver du sgu glad for. Så er det også blevet tid til en øl. Ja, så tillykke med dig. Så er du sgu vundet en rigtig sportsvogn. Der er p-fælge på. Kan du se det? P. Det er fordi, den siger piu, når den kører. Vi skal sgu da lige have en vej nu, når vi sidder og hygger os. Skøj! For helvede, nu rører øl ud. Jamen, tak for turen. Og tillykke med bilen. Hvad bliver du sgu snydt med? Du har vundet en Skoda. Hold da kæft, mand. Tænk at vinde sådan en. Fy for helvede, den lugter ind i. Nå, lad os komme videre. Man skulle næsten tro, eller i hvert fald håbe på, at der fører en vittighedsbog med til, hva'? Og så er der bare anlæg i. Det skal der sgu ikke være. Den har altså ude at køre cross. Sagde du cross? Jamen, så lad os kigge på det. Skal jeg kraftedeme vise dig, hvad en Skoda kan? Ja, det er en dejlig vogn, hva'? Det kan sgu ikke så meget. Det bliver du sgu ked af. Tillykke. Så bliver du den heldige vinder af en dejlig fly. Det er mig, der har repareret den. Prøv at se her. Jeg bare lige hive her nu, så kører lortet. Vi tager den bagfra, som man siger. Prøv lige at se her, en god røv den har. Det er din, mand. Den har du vundet. Der er sammen med 2 propeller. Hvad siger du så? Nye ledningsværk. Godt stort batteri. Tillykke med lortet. Der er drøbet lidt benzin. Skide af med det. Tillykke med flyveren. Jeg tror sgu, du bliver glad for den. Nu mangler du bare lige at få asfalteret haven. Tillykke. Du har vundet en norskbygget kravjolle. Hvad siger du så? Krumskru. Så jeg ikke huske, at det er jo selv lavet. Det kan firerne godt lide. Så har jeg taget et folkevognsret her. Prøv at kigge. Det er simpelthen gearskift. Det er noget, jeg har taget fra gamle damecykel og sat over på. Og se her. En 2-drejersholder. Sådan der. Så kan man stå heroppe og skære filéer, når man har fanget noget. Ja. Masser snit og filéer. Det virker sgu ikke, det lort. Jamen, tillykke med det.